Velkommen til TV Midtjylland. I dag er vi taget til en gammel og stolt købstad, som vi flest kender som Holstebro. Vi er hoppet ned i hovedgaden for at møde mig, som er administrerende direktør for Holstebro Udvikling. For at være en god by, der både er rar for borgerne, såvel som de erhvervsdrivende, det er ikke bare noget, der sker af sig selv. Derfor kan det godt betale sig at bruge noget energi på at overveje, hvordan vi skaber en grøn, bæredygtig og moderne kulturkøbstad til gavn for menneskerne deri. Det er noget, som mig, sammen med Holstebro Udviklingen, gør sig rigtig mange tanker om, så den snak tager vi hul på i dag. Rigtig god fornøjelse. Hej derude, kære seere til Midtjylland. Vi er nu så heldige og har været budt indenfor her til Holstebro Udvikling, og vi skal snakke med dig, mig. Du er nemlig administrerende direktør for Holstebro Udvikling. Og lige nu befinder vi os i hjertet af Holstebro, nemlig på gågaden. I deler jo hus med Handelsstandsforeningen. Men det vi skal snakke om i dag, det er Holstebro Udvikling. Og vil du ikke starte med at fortælle, hvad det egentlig går ud på? Det vil jeg gerne. Holstebro Udvikling er et offentligt-privat samarbejde, et partnerskab mellem Holstebro Kommune og Færkfonden. Hvor Færkfonden ejer 51% og Holstebro Kommune ejer 49%, så vi er en selvstændig non-profit organisation, men rent juridisk er vi et offentligt-privat partnerskab. Og hvad er det, Holstebro Udvikling ligesom skal sætte i søen? Altså Holstebro Udvikling er sat i søen på at ligesom skabe en retning for Midtbyen og sikre, at alle de aktører, vi har i bymidten, ligesom arbejder i den samme retning. Og den retning, vi så startede med at skabe, det er jo det, som vi kalder byens plan, som er sådan en masterplan for, hvordan vi tænker, at bymidten kan udvikle sig over de næste mange år. Og hvornår var det, at byens plan blev igangsat? Ja, byens plan er et stort projekt, en masterplan, som jeg sagde, som blev lavet i perioden fra 2018 til 2020. I juni 2020, der blev den så færdig og overleveret til byrådet, og nu ligger den jo så hos politikerne, som så skal, det er jo dem, der beslutter, hvordan, hvor meget, i hvilket omfang man så vælger at godkende nogle af de forslag, som ligger der, og som så skal implementeres i virkeligheden, kan man sige. Men det, som vi i praksis arbejder videre med, det er altså i dagligdagen, når vi ikke har indflydelse på, hvad politikerne de sidder og beslutter, så er det jo de visioner, som også ligger i byens plan. Der er sådan lavet 6 visioner, som er sådan mere generelle og overordnede, og vi arbejder så med forskellige projekter, der kan være med til ligesom at skubbe på de her visioner, sådan at vi stadigvæk beholder retning. Altså man skal ikke forestille sig, at byens plan skal eller bliver virkelighed implementeret sådan en til en i byen, fordi der, at man kan sige, nu det er jo allerede 2 år siden, den er færdig, og det er også sådan, der sker jo en masse teknologisk udvikling for eksempel, ikke? Og man kommer på nye idéer, så der sker selvfølgelig også nye ting. Så derfor kan sådan en plan jo hurtigt blive forældet. Men det er derfor, visionerne i den er så vigtige, fordi at de holder stadigvæk, kan man sige. Og det er dem, der er med til at skabe retningen. Så vi, selvom vi har byens plan som ramme, kan man sige, at arbejde indenfor, så er det visionerne i den, der er med til at sikre, at udviklingen i Holstebro bymidte arbejder sig hele tiden i den retning. Ja. Og den retning, vi gerne vil, hvor vi gerne vil hen, det er jo, altså visionen er, at Holstebro skal være en moderne, grøn kulturkøbstad. Wow! Ja. Og det fornemmer jeg ligesom indbefatter mange ting. Altså, ja. Der er både noget med det grønne og kulturen. Og også det moderne i virkeligheden, fordi at Holstebro er jo en gammel købstad også, ikke? Altså i 2024 har vi 750 års jubilæum. Så det er der jo også allerede nogle opvarmningsaktiviteter i gang for. Og så er det grønne, som jo er det bæredygtige, altså som jo man jo heller ikke kommer udenom i dag, kan man sige, men hvis vi gerne vil ikke kun se tilbage på de der 750 år, som byen har eksisteret, men også tænker, vi vil også gerne have Holstebro de næste 750 år, så bliver man jo nødt til også at have planeten i de næste 750 år, derfor så kommer vi jo ikke udenom at snakke bæredygtighed og også verdensmål, som I måske kan se her bag. Så derfor er det faktisk også et af de strategiske spor, Holstebro Udvikling arbejder med.
Og så fylder kulturen jo også meget i Holstebro. Det er der kulturkøbstaden, det der ligger i det, det er jo, at Holstebro er en kulturby, og Holstebro er jo kendt for at have rigtig mange rigtig dygtige kulturinstitutioner, som er med til at kendetegne byen, og også faktisk bymidten. Så. Ja, fordi det har jo gået godt i mange år i Holstebro, og altså det er jo også med mit beskeden kendskab til byen, trods alt kan jeg vel huske, at det man har altid sagt om Holstebro, der er sket mange ting. Så det er jo ikke fordi, man laver ikke den her plan, fordi det går dårligt. Planen er ikke en redningsfest. Planen er faktisk et proaktivt instrument, en proaktiv måde at arbejde med, at man gerne vil sikre også, at udviklingen i bymidten, ligesom at aktørerne løber i samme retning, ikke? Så man også kan sikre, at man har en bymidte. Fordi det vi jo kan se også, det er jo, at bymidterne er under pres i rigtig mange byer. Ikke mindst fordi man så har fået lavet for eksempel centre ude omkring ringvejene og sådan noget. Altså virkeligheden er jo, at en gang der var det sådan, at der skulle folk ned i bymidten, hvis de skulle købe en trøje, hvis de skulle på borgerservice på rådhuset, hvis de skulle låne en bog på biblioteket, hvis de skulle købe et eller andet, så blev man ligesom nødt til at tage ind til bymidten. Men i dag, der kan du ordne alle de der ting på internettet. Så derfor så er der ikke den samme tvingende nødvendighed for, at folk skal komme ind til byen. Så derfor bliver man nødt til at tænke alternativt, hvis man stadigvæk gerne vil have, at de kommer ind til byen. Og det er jo nogle af de udfordringer, som alle byer arbejder med, og det er også nogle af de udfordringer, som vi prøver proaktivt at arbejde lidt med her i Holstebro. Men nu nævner du selv det her med handel på internettet, og jeg ved for eksempel også i Kolding, der er der bygget et stort center uden for bymidten, som gør, at mange folk kommer væk. Ja. Men så kan jeg ikke lade mig at tænke, altså, nogen måske sige, er det ikke bare en naturlig udvikling? Altså, så dør de her bymøller, men hvad vil der ske ved det? Ja. Er det ikke lige meget, hvad nogen siger? Jo, det kan man jo hæve det, men nu er vi jo, som jeg sagde, altså, vi er jo en gammel by, med byen følger der også nogle traditioner, ikke? Og med de her 750 år, vi har jo så i hvert fald valgt, at vi vil gerne forsøge at bevare bymidten, fordi vi synes også, at bymidterne kan noget andet end centrene, ikke? Både rent arkitektonisk, ikke? Der er jo nogle bygninger, ofte også nogle gamle bygninger. Vi har for eksempel det gamle rådhus også her. Holstebro har faktisk også en af de ældste stykker gågade i Danmark. Så vi vil gerne bevare bymidten, også fordi vi også mener, at der sker noget, når folk mødes, altså det giver jo nogle andre synergier, og det gør det også. Altså nu har der selvfølgelig lige været corona, som har givet nogle udfordringer i forhold til at mødes. Men i det omfang, man kan, så synes vi også, at bymidterne kan noget i forhold til at skabe liv og skabe glæde og skabe livskvalitet og være med til at gøre, at Holstebro, altså bymidten er faktisk et parameter også i forhold til og tiltrække folk for eksempel, eller skabe glæde ved at bo i Holstebro. Ja, jeg kunne også fornemme på jeres hjemmeside, at det I gerne vil, når du nævner det her med aktører, at I vil skabe noget sammenhæng. Altså at jeg har ligesom det billede fra min indre, at aktørerne kigger på samme vision. Hvorfor tror du, det er vigtigt? Jamen det er det jo for at få dem til at arbejde i samme retning, ikke? Og man kan sige, at forudsætningen for det er jo også, at man har et redskab eller et papir, som man så ligesom har givet håndslag på. Og det er derfor også, at ejerskabet til byens plan er så vigtigt, og det var derfor også, at det var meget vigtigt, at i processen med byens plan, at der var rigtig mange borgere involveret og også institutioner. Så man ligesom, det er også derfor, vi kalder den sådan, det er måske lidt kæft, men vi kalder den byens plan, fordi vi faktisk mener, at det skal være byens plan, fordi at det skal være vores ejerskab. Altså ellers så bliver det jo bare en plan, som kommunen ligesom ejer og forsøger at køre igennem på et eller andet plan, og så er resten af byen afkoblet. Ja, så har det ikke så stor legitimitet. Nej, præcis. Så vi synes faktisk, at det giver noget tyngde til byens plan, at der har været så rigtig mange involveret i processen med at lave den. Og det er også derfor, at det har taget to og forholdsvis lang tid også for at lave sådan en plan. Men til gengæld har vi den stadigvæk, og vi kan stadigvæk bruge den. Altså den er stadigvæk aktuel, alt andet lige i forhold til visionerne i hvert fald. Og kan du mærke, at borgmesteren og byrådet, politikerne, at de virkelig tager sådan her plan alvorligt?
Ja, det kan jeg. Jeg ville lyve, hvis jeg ikke også sagde, at en del af mit arbejde består jo også i at gå rundt og sådan minde folk lidt om. Ikke kun oppe på Rådhuset og hos politikerne, men også altså hos institutionerne for eksempel og de andre aktører i bymidten. At der ligesom, altså vi bliver ved med at holde den i live, det er jo også en del af det, kan man sige. Og vi bliver ved med også at minde os selv om, at husk nu, vi har jo faktisk den her plan, og det er den her vej, vi skal. Og så skal vi ikke begynde at beslutte, at vi skal lave noget helt andet herude. Så ja, jeg synes faktisk, der er god opbakning til bygningsplanen. Og er det noget med, at jeg læste, at mere end 1000 idéer var ligesom sprunget ud af det her? Det lyder ret vildt. Ja. Der var også rigtig mange mennesker involveret, altså der var over 500 til de der møder, som kom til den. En del af processen handlede jo så også om at få kogt de her idéer ned til nogle essenser. Så det er så det, som har udmundet i de her 6 visioner, som vi så arbejder med. Ja, og kunne du mærke, at folk, helt almindelige folk her i Holstebro, borgerne, de blev engageret? Altså de blev interessebevaret? Det har vi mærket klart, altså både dengang, vi mærker det faktisk også stadigvæk. Og der kan man sige, når man arbejder med sådan en plan, så er en af udfordringerne, det handler jo selvfølgelig også om forventningsafstemninger til kendegivelse i forhold til, at der ikke er nogen, der bliver skuffet, når de så opdager, at altså, de ikke kan se deres idé sådan en til en inde i planen. Ikke? Fordi det er jo det, der sker, når de bliver kogt sammen. Altså, vi havde nogle arkitektfirmaer, det var så Vandkunsten, der vandt, ikke? Som så arbejdede videre med de her, til ligesom at koge det ned til den her essens, som så er byens plan. Ikke? Ja. Men der er stadigvæk, altså folk taler stadigvæk om den, og også de der møder, når jeg er ude og fortælle om byens plan, for eksempel. Ja, men et er, at man så inddragede borgerne i den her indledende proces, men det bliver også vigtigt efterfølgende implementeringsfasen at have dem med der. Ja, og det kan man sige, det er så, nu er vi så på den anden side, ikke? af byens plan, hvor noget af det, som vi har i fokus, det er blandt andet altså borgerdeltagelsen i de her aktiviteter, vi laver, og vi arbejder med det på forskellige måder, altså både når vi, altså Holstebro Udvikling arbejder meget med midlertidighed, forstået på den måde, at når man arbejder med byudvikling, så starter man jo aldrig fra scratch. Altså der er jo altid noget i forvejen. Der står nogle huse, og der ligger nogle parkeringspladser, og der er nogle ting, som man skal forholde sig til, så det er jo ikke ønsketænkning. En af de måder, som vi så arbejder med det på i Holstebro Udvikling, det er, at vi prøver at tage nogle byrum og sådan ligesom lave eksperimenter i, og prøve at se, kan vi bruge de byrum, vi har allerede, kan man bruge dem på en anden måde ved at give dem en anden funktion, for eksempel, eller involvere nogle andre målgrupper i det område, for eksempel. Altså, vi er ret interesseret i, hvordan folk de også ligesom bevæger sig igennem byens rum og bruger byens rum, ikke? En af udfordringerne i Holstebro har jo meget, vi har nogle meget lange gågader, især her Nørregade, og så sådan ligesom hen og ned, og det har været sådan lidt, noget af det, vi så arbejder på, det er at få ligesom skabt nogle loops, så det bliver sådan lettere og mere attraktivt for folk også ligesom at gå i ring. Så det er ikke bare sådan, at folk de starter i en ende, og så går de derned, og så er de væk igen. Ikke? Vi vil jo gerne have, at de bliver i vores gågade lidt længere, og også oplever de der forskellige rum. Ikke? Så vi arbejder på sådan ligesom at få lavet noget af den mere cirkulært. Ja. Og det gør vi blandt andet ved at forsøge nogle af de her butikker, som du kan se nærmest herude i Nørregade, de også ligesom bliver vendt om mod, vi har Big Bio herom på den anden side, og Enghaven, så det også bliver en del af det, så vi ikke bare har bagside, kan man sige, ud mod, og parkeringsplads, og så er det her, der ligesom er the main street, ikke? Men at man, der bliver flere muligheder for sådan at gå rundt. Er det for, at folk i højere skal møde hinanden, eller? Præcis, altså også for at skabe, altså noget af det, som altså Holstebro har været brændt en del gange, så derfor vil du kunne se i Holstebro, det er en gammel by, men vi har ikke så mange af de helt gamle bygninger, og det er et udtryk for, at byen har været brændt.
Og det betyder også, at vi har ikke sådan et decideret latinerkvarter, eller sådan de der små snørklede stræder, på trods af, at vi faktisk er jo en middelalderby. Og det noget af det, som man så prøver at kompensere lidt for det, det er jo, det er de der små hyggelige baggårde og små gader og sådan noget, som vi også alle sammen synes er enormt hyggelige, når vi er på ferie eller besøger andre byer. Det må vi så ligesom forsøge at arbejde lidt med kunstigt, kan man sige. Ikke? Så det er også et udtryk for det, når man sådan forsøger at skabe sådan lidt mindre byrum, sådan lidt ikke skjulte steder, men... forstår du, hvad jeg mener? Ja. Så altså, i hvor høj grad, Maj, har I ligesom fokus på det her med at skabe mødesteder og fællesskab, som det egentlig er? Er det noget, der fylder meget? Ja, det synes jeg, at det gør. Du sagde, at vi boede sammen med Hans Landsforening, det er rigtigt. Vi bor også sammen med en anden non-profit organisation, der hedder City Vækst, som er en forening af Holstebro Udvikling og Hans Landsforening og kommunen, og så kulturaktørerne i bymidten, det vil sige biblioteket og musikteateret og kunstmuseet. Og så har vi ejendomsejerne og centeroperatøren op her i toppen af Nørregade, som også er med i sådan et fællesskab, et partnerskab, der arbejder bevidst også på at højne kvaliteten i hele bymidten. Så vi er tre organisationer, som er sådan juridisk er vi forskelligt sammensat, men vi arbejder for det samme tema, nemlig vi har en fælles interesse i bymidten, som vi forsøger at støtte. Mm. Og Holstebro Udvikling har også en stor del af City Vækst, som blandt andet i det forum har vi arbejder med det, der hedder BIT, som du måske har hørt om. Business Improvement Districts, som er sådan et koncept, hvor man arbejder med at skabe lokal ejerskab i en afgrænset del, for eksempel af en gågade, ved at involvere de umiddelbare detailhandlere og andre interessenter i et meget afgrænset område, som har en særlig interesse lige i det område, for at få noget til at ligesom ske hurtigt, og så sikre den der forankring i området. Og sådan nogle grupper har vi også i Holstebro, og noget af det, som er kommet ud af det samarbejde, det er blandt andet nogle mindre eksperimenter med sådan nogle mindre byrum og sådan noget. Altså det er simpelthen nogle situationer, hvor I lader det op til, til aktørerne og kommentere. Ja, og der er også afsat nogle midler, altså økonomi, til de der grupper. Og det er så dem, der bestemmer, hvordan de penge skal bruges. Og det kan være på vimpler, eller det kan være på blomsterkrukker, eller hvad de nu synes, at der mangler for ligesom at lige gøre deres område mere hyggeligt og mere attraktivt. Ja. Men du nævnte det her med de her seks visioner. Kan du komme lidt ind på, endnu mere konkret, hvad drømmen er, der skal ske? Ja. De første tre visioner, kan man sige. Den ene vision, den handler om byfortætning. Altså man vil gerne have flere borgere, som får mulighed for at bo tættere på bymidten og eller i bymidten. Det kommer helt konkret til udtryk ved, at der er mange af butikkerne, som har fået lavet private lejligheder ovenpå, ikke? Sådan at der er flere, der færdes i bymidten. Det er jo sådan, at når man har en bymidte, så er det ofte der fra 9:30 til 17:00, hvor butikkerne åbner, at der sker noget, men byen lukker jo ikke, fordi butikkerne lukker, så derfor vil man jo gerne have, at der også sker noget på andre tidspunkter af døgnet. Og det gør der jo blandt andet, når folk de bor der. Og vi kan se også, altså noget af det, som vores gågade også bliver brugt til, det er blandt andet, der er en del motionister, som har en stor interesse i at løbe og sådan noget, som bruger gågaden uden for åbningstiderne. Så byfortætning er en af visionerne. Mm. Så har vi en anden vision, der handler om, at bymidten definerer vi som inden for den indre ringvej. Og en anden vision handler om, at man gerne vil flytte nogle af de parkeringspladser, man har inde i hjertet af bymidten, ud som i parkeringsanlæg ude langs med den her indre ringvej, som vil være et af de træk, som vil kunne frigøre noget plads til noget andet inde i selve bymidten. Er det simpelthen også for at sikre sig, at der ikke er så meget trafik, biler der...
Ja, altså, det er jo sådan et stort emne, det der med biler og parkering, kan man sige. Ja. Fordi der er mange byer, som lige nu eksperimenterer også med, om de skal have bilfri bymidter og sådan noget, både af hensyn til forurening, af hensyn til trafiksikkerhed, som du siger, af hensyn til... Ja, og det er jo også, som jeg sagde før, at når man arbejder med byudvikling, så er det et kompromis, hvad det er, man har i byen. Og det er sådan, at hvis man for eksempel, som i Holstebro, man har en ret stor del af pladsen lagt an til parkeringsplads med asfalt, så, ja, så er der jo også noget, det betyder også, at så er der noget andet, som ikke er der. Altså så er det jo ikke der, der for eksempel er bypark eller Nej. Legeplads eller... hvad man nu ellers kunne forestille sig, eller butikker, ikke? Hmm. Altså, fordi man har jo kun det plads, man har til at lave noget i, ikke? Så det er derfor, at er det hele tiden sådan en forhandling. Hvis man gerne vil have mere af noget, så er der så noget andet, man skal have mindre i. Ja. Og det er jo, jeg vil jo også, at det er jo ikke nogen hemmelighed, at det også er der, hvor der er nogle interesserne konflikter lidt, ikke? Ja. Kan man sige, ikke? Fordi... og det gør de også her i huset, altså Holstebro Udvikling arbejder for en grønnere bymidte, hvor for eksempel vores nabo Handelsstandsforeningen, det er jo klart, at butikkerne har en interesse i at få, at deres kunder kan køre så tæt til døren som muligt. Ja, det er rigtigt, ja. Så det er jo også virkeligheden, ikke? Men det, du nævner der, det er jo faktisk et meget konkret eksempel på en interesse. Mm. Konflikt måske, eller modsætning i hvert fald. Hvordan, det må da være en udfordring at forene de her interesser, eller hvad? Nå ja, men man kan jo sige, at vi det er jo derfor, vi er forskellige organisationer, ikke? Og at forskellige organisationer arbejder jo for forskellige ting, men vi har stadigvæk, vi mødes jo stadigvæk om det fælles tema, som handler om, at vi gerne vil have en levende bymidte. Vejen derhen er bare så lidt forskellig. Mm. Men det er de visioner, som det er en af de visioner, som er trukket frem i byens plan. Så, så derfor arbejder Holstebro Udvikling selvfølgelig for at fremme den. Ja. Noget andet, altså det er så noget af det, der måske ikke kommer til at ske i morgen, men på sådan lidt længere sigt, ikke, kunne man forestille sig. En anden vision handler om, hænger faktisk lidt sammen med det der med... med parkering og biler også, fordi det handler om de bløde trafikanter. Altså det er sådan, at vi har bymidten omgivet af den indre ringvej, men det, der let kan ske, det er jo så, at byen bliver opfattet, som om den lukker sig lidt om sig selv, og der vil vi gerne prøve at ligesom åbne byen lidt op, så dem bliver lettere tilgængelige for de bløde trafikanter via for eksempel stisystemer, ikke? Som går på kryds og tværs, så det bliver lettere også og komme igennem bymidten og bruge den blandt andet også uden for åbningstid, som vi snakkede om, ikke? At man kan, at det bliver en vej, hvor man også et rum, hvor man også færdes i, ikke? Jo, ja, så den ikke bare lukker sig om sig selv. Præcis. Så det er også en vision. Og de tre visioner, jeg lige har nævnt nu, altså byfortætning og parkering og stisystemer. Det er jo sådan nogle, det er eksempler på tre visioner, som er meget afhængige af, hvad det er, politikerne beslutter. Så man siger, det er også de tre visioner, hvor, altså det er ikke der, hvor Holstebro Udvikling arbejder stærkest, kan man sige. Det er i de tre næste visioner, jeg vil fortælle om. Altså vi har en vision, der blandt andet handler om, at man gerne vil have mere grønt ind i bymidten. Nogle gange kan man, hvis man kigger på den indre ringvej, så kan man sådan sige, at Holstebro bymidte har sådan nærmest form som et hjerte. Og inde i, altså hjertet, det biologiske hjerte. Ja. Og inde i det hjerte, der har vi så hjerte, som faktisk er et hjerte af sten, som man nogle gange siger, fordi vi blandt andet har Enghaven herovre, som blandt andet er parkeringsplads, ikke? Altså, vi har rigtig meget asfalt inde i bymidten. Ja, det lyder umiddelbart ikke så positivt. Nej, og det er jo også derfor, vi arbejder på, at det er noget af det, som vi gerne vil ændre, og som jeg siger, så er det også en af de prioriteter, en af de visioner, som vi arbejder hårdest med, kan man sige, fordi det er noget af det, hvor vi tænker, vi kan flytte noget, ikke? Ja. En af tankerne eller grebene i byens plan handler om, at man kunne plante 1000 træer i bymidten. Men som jeg sagde før, så er det jo sådan,
lidt svært at finde plads til det hele bare sådan. Ja. Så uanset kan man sige, om det så lige bliver 1000 træer, så bliver der i hvert fald arbejde på, og det gør de også i kommunal regi, at der skal mere grønt ind i Holstebro bymidte. Og det er, altså om det så bliver træer, i hvert fald så er noget af det, som Holstebro jo også faktisk er kendt for, det er den her meget fine blomsterudsmykning, som vi har, og vi har i de senere år også fået altså arbejdet aktivt med mange flere sådan krukker og planter og altså andre former for flytbare ting også i bymidten. Ja. Og sidste år havde vi faktisk også levende juletræer, som også de blev så gik til genbrug og blev overtaget af nogle skoler efterfølgende, ja. Så de ikke gik til spil. Nej. Men vi arbejder faktisk en del for det der med det grønne. Ja, fordi det er også noget af det, der gør det attraktivt. Præcis, præcis. Og det er jo noget af det, som folk gerne vil i dag. Ikke? Mm. Og vi har jo også, vi har anlægget, der ligger lige op ved siden af vores bymidte herovre, som støder op også til sygehusgrunden, hvor der, vi jo også nu skal til at udvikle nogle nye tanker. Så det bliver rigtig spændende. Ja. Så grønt er kommet for at blive. Og så skal jeg jo sige, at når det er så sagt, så handler det ikke, så er det ikke kun grønt det hele, det er også lidt blåt, fordi vi har jo faktisk også Storåen, som løber igennem byen og er en stor del af Holstebro, både med Holstebros historie, som Holstebro blev grundlagt i åren, og også et af de virkelige karakteristika for Holstebro, fordi at den har vi også med at gå lidt over sine bredder indimellem, så vi har også en udfordring i forhold til åren, og det er jo ikke... Det er ikke nogen hemmelighed, at i Holstebro, der kunne vi jo enormt gerne have sådan et åmiljø, ligesom man har for eksempel i Aarhus med små caféer nede ved åen og sådan noget. Mm. Og der må vi bare sige, at altså, det der med, at den går over sine bredder, det spænder lidt ben for noget af det. Og så har vi også en del vind her i Vestjylland, som også... Ja. Altså, vi har sådan lidt nogle andre udfordringer med naturen, men vi forsøger stadigvæk at arbejde med det. Også aktivt, altså vi skal nok komme derhenad i hvert fald. Mm. Lige i år her, faktisk hen over sommeren, har vi kørt et forsøg med et nyt byrum nede ved åen, hvor der har været stillet bord, bænke og blomsterkummer og sådan noget op, og det er blevet taget rigtig pænt imod. Mm. Helt nede ved åen, så folk de sidder der, altså, selvom der er lidt vind. Så. Nu snakker vi før om, at der ligesom kan være de her forskellige interesser, og det kan være en udfordring. Det kan være spændende at forene dem på en måde. Men jeg tænker også, at, at det kan være svært det her med at udvikle, hvor du så også siger, at samtidig med, at man udvikler, afvikler man måske også noget. At det, man afvikler, at nogle borgere eller nogle aktører, det er vigtigt for dem, at det bliver, men det kan ikke blive. Ja. Hvad... Jamen, altså det er jo virkeligheden, kan man sige, ikke? Så det er aldrig en, jeg vil ikke sige, at det ikke er en win-win situation, men altså der er jo rigtig mange borgere i Holstebro, og de er jo også individer alle sammen, og folk har forskellige behov, forskellige interesser, forskellige ønsker, så når man vælger at lægge en linje, så er det jo et kompromis, ikke? Altså siger man, vi tænker, vi kan tilgodese flest mulige ved at gå i den her retning. Mm. Men det er også virkeligheden, at man godt ved, at, altså, at det vil aldrig... Altså, man skal aldrig sige aldrig. Man håber det, men at, som regel, så kommer der også noget modspil. Ikke? Mm. Altså, vi havde et eksempel i april, hvor vi lavede vi fik lov til at låne en privat parkeringsplads nede ved åen, faktisk, hvor vi lavede den om med bymøbler og pallemøbler og planter og sådan noget til sådan en verdensmålspark, hvor vi satte en udstilling op også. Og det var da ikke alle, der var udelt begejstrede for, at vi tog deres parkeringsplads. Altså. Mm. Så det må man jo have brede, altså så brede skuldre, at man også kan rumme. Ikke? Ja, det var alt for i dag. Vi fortsætter snakken med mig i morgen, så tun ind igen. På gensyn.
er TV Midtjylland. TV med fokus på begivenheder i det midtjyske område. Vi sender hver dag 14.30 til 15, 16 til 16.30 og 22 til 22.30.